Henrik Nielsen, hvad er det, du står med der? Jamen, jeg står med et dejligt hakkenspil, og det gør jeg for at fortælle, at vi søsætter en kampagne her hen over sommeren, hvor du kan spare 25%. Hvis du kigger på både fra 70'erne og 80'erne, så er der masser af gamle skrammel, der sejler rundt derude. Hvordan ved du det? Jamen, det kan vi jo ved selvsyn se i havnene, og man kan jo høre efterspørgselen på reservedele er stærkt stigende. Hvor gamle er spillene, der bliver brugt derude? Jamen, de er jo typisk fra, da bådene var nye, og det vil sige, at de er jo op til både 20 og 30 år gamle. Får bådbranchen gavn af SP-pensionen? Det håber jeg helt sikkert. Vi mener jo her hos Columbus Marine, at SP det står for nye spil til båden.